Hvad så der, folkens? Velkommen til. Jeg er tilbage på YouTube igen. Er du i gang eller sådan noget? Ja, din hund. Så vi er i gang lige nu? Ja. Ej, det mener du ikke. Fuck dig, men redigering.dk, altså. Men ja, jeg er tilbage. Jeg uploader sådan en gang om ugen, to gange om ugen cirka. Når jeg lige sådan har fået lavet en video og overført den til et USB-stik, når jeg er i skole og upload bla bla bla. Godt så. Og jeg har en i baggrunden, som I nok hørte, som afbrød mig. Ja, så kommer der nogen i baggrunden også. Ja, det er klasse, det er klasse. Jeg kan godt lide det, Åh, ja. Det er bare rigtig god kvalitet, jo også. Ej, det er rigtig godt. Det er bare... Jeg er tilbage langt om længe efter... 5 år. Så gå ind og tjek hans fucking video ud. Ja. Eller hvad I nu vil gøre. Til at se designs og sådan noget, sådan nogle speed arts og sådan noget indtil videre, fordi jeg ikke sådan har nogle ordentlige spillere op til. Når jeg får installeret CSGO, så kommer der det på kanalen. Når jeg får installeret Heroes of Storm, så kommer der det, og bla bla bla, og så videre og så videre. Måske Minecraft, hvis jeg magter det. Ja, det er... Det kommer, hvis du magter det, eller hvad? Men hvem spiller Minecraft mere? Altså hvem gør det? Præcis. Det er derfor at du vil være den helt nye, der giver til at spille Minecraft igen. Ja. Altså det er sådan, det skal forstås. Og så er der link ned i beskrivelsen til mig. Jeg skulle lige til at sige det. Jeg bipper det ud. Hvorfor bipper du det ud? Og ja, der er link i beskrivelsen til ham dusen der er i baggrunden. Hvorfor bipper det ud? Subscribe til ham, og så skriv en kommentar, like hans video, helt lortet. Do it. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej. Yeah.